Verber i datid. Alle grupper. Karl, har du styr på reglerne om verber i datid? Nej. Nå, jamen så lad os kigge på det nu. Okay. Verber er ord, som fortæller noget om handlinger, hændelser eller tilstanden. Når et verbum står i sin grundform, skriver man at foran. Som for eksempel at bo, at håbe, at danse. Man bruger datid, når man taler om noget, der er sket på et bestemt tidspunkt i fortiden. Verber i datid står ofte sammen med et tidsudtryk, som for eksempel i går, i sidste uge, sidste sommer. På dansk inddeler man verber i gruppe 1, gruppe 2 og gruppe 3. Gruppe 1 og gruppe 2 er regelmæssige. Gruppe 3 er uregelmæssig, så den gemmer vi til senere. Når verber i gruppe 1 skal i datid, så sætter man endelsen ede på stammen. At øve. Pigen øvede sig i at synge i går. At vente. Jeg ventede på bussen. At lave. Inge lavede ikke noget i mandags. Når verber i gruppe 2 skal i datid, så sætter man endelsen te på stammen. At kende. Vi kendte ikke hinanden for 2 år siden. At spise. Signe spiste morgenmad klokken 7. At løse. Jørgen løste opgaven. Gruppe 3 er uregelmæssig, og dem kigger vi på nu. Når verberne er uregelmæssige, så betyder det, at de ikke kan bøjes efter et bestemt mønster som verber i gruppe 1 og 2. Her er nogle eksempler. At stå. Bilen stod foran huset. At drikke. Søren drak en kop kaffe i morges. At lægge. Jeg lagde bogen på plads. Og husk, Karl, hvis du er i tvivl om, hvordan verber bøjes i datid, kan du altid slå det op i en ordbog.